Ja, vi skal i dag kigge på eksponentiel sammenhæng. Og en eksponentiel sammenhæng, det er en udvikling, der vokser eller aftager med en fast procent per tidsenhed. Funktionen den har forskriften f af x lig med b gange a opløftet i x. X og y-funktionen, det er funktionens variable, hvor y-værdien, eller f af x, er afhængig af x. Det betyder altså, at f af x er den afhængige variabel, og x er den uafhængige variabel. En voksende funktion, den ser således ud. Og en aftagende funktion, den vil altså se således ud. For den eksponentielt voksende funktion, der gælder det, at a skal være større end 1, og b skal være større end 0. Og det samme, det gælder for, eller ikke det samme, men tilsvarende, der gælder det for den eksponentielt aftagende funktion, at a-værdien skal ligge imellem 0 og 1. Så når vi til at skulle definere, hvad a og b er i en eksponentiel sammenhæng. Og a og b i den eksponentielle sammenhæng, det er altså vores konstanter. A, den kaldes også for fremskrivningsfaktoren. Og det er den, der fortæller os noget om, hvor mange procent y den vokser eller aftager med for hvert x. Og hvis y den vokser med en bestemt procent r per x, så ved vi nemlig, at a er lig med 1 plus r. Og omvendt, så kan man så finde fremskrivningsfaktor, eller den procent, som den vokser med, ved at sige r er lig med 1 minus e. B i dette tilfælde, det er startværdien, og det er også skæring på y-aksen. Ja, så skal vi bevise en eksponentiel sammenhæng. Og for en eksponentiel voksende funktion og en eksponentiel aftagende funktion, der ved vi, at grundtallet a og b er givet ved disse to formler. Og det vil vi nu bevise. Her der bruger vi punkterne x1 og y1 og x2 og y2, som vi ved er koordinater til punkter på grafen. Når punkterne ligger på grafen, så ved vi, at det vil følge funktionen y er lig med b gange a i x. Og derfor der kan vi altså opskrive, indsætte punkterne i denne graf. Indsætte punkterne i denne ligning. Så det ser sådan her ud. y2 lige med b gange a i x2 og y1 er lige med b gange a i x1. Det vi så nu vil gøre, det er at dividere højresiderne og venstresiderne hver for sig på hver sin side. Når man har at gøre med en eksponentiel voksende funktion, så vil den vokse med en fast procent per enhed på x-aksen. Efter et vist antal x-enheder, så vil den være vokset med 100%, og det vil sige, at den er blevet fordoblet. Det stykke, vi skal gå ud af x-aksen, indtil funktionsværdien er fordoblet, det kaldes for fordoblingskonstanten og betegnes med t2. Nedenfor her, der har jeg lige tegnet en graf, der gør det muligt at vise fordoblingskonstanten. Her, der er fordoblingskonstanten lig med 3, hvilket vil sige, at når vi går fra 0 til 3 på x-aksen, så bliver værdien fordoblet fra 4 til 8 på y-aksen. Det samme det sker herhen, hvor vi går fra 7 til 10 på x-aksen, og her er y-værdien altså blevet fordoblet fra 20 til 40. Ja, nogle gange så kan det være svært at aflæse den her fordoblingskonstant på sådan en graf, og derfor så kan vi benytte os af logaritmeregnereglerne.
Og vi finder fordoblingskonstanten ved at bruge logaritmeregnereglerne således. Vi har den her, der hedder log til fordoblingskonstanten lige med log til 2. Så fjernes, eller så tages log T2 ud af log, og A indsættes i log. Og det er fordi, at A er den procent, som den eksponentielle funktion den vokser med. Lige med log til 2. Så isoleres T2, og den kommer altså til at hedde T2 lige med log til 2 over log til A. Og det er den her måde, vi beregner fordoblingskonstanten på, når vi har at gøre med en eksponentiel voksende funktion. Samme princip, det gælder lidt for det, vi kalder for halveringskonstanten. Og forskellen, det er selvfølgelig, at der i stedet for at der bliver fordoblet på y-aksen, så bliver der altså halveret i den værdi. Halveringskonstanten, den betegnes med t til en halv. Der er tale om en konstant, fordi y-værdien aftager med en fast procent på x, og på et tidspunkt så er den altså halveret så meget, at man når ned til 50% af det oprindelige x-værdi. Og det kan vi også se her. Her har vi en aftagende graf, og vi starter med et punkt her på 7, så går vi fra grafen den går fra 2 til 6, og her er y-værdien altså blevet halveret fra 7 til 3,5. Og det er det stykke her, der er halveringskonstanten. Et samme eksempel, det kunne være hernede, den blå streg her, hvor at vi er gået ud til 8 på x-aksen, og der står den altså på 2,5 herinde ved y-aksen. Så går vi 2 ud her, vi går 4 ud her til 12 på x-aksen, og der er y-værdien blevet halveret til 1,25. Og her igen er det så halveringskonstanten. På samme måde som vi gjorde med fordoblingskonstanten, der kan den altså også regnes ud ved hjælp af en logaritmeregneregel, som ser således ud. Vi har log til halveringskonstanten lige med log til en halv. Så tages halveringskonstanten ud, og vi sætter procenten ind fra vores funktion. Y er lige med b gange a i x, og på den anden side der er vi så log til en halv stående. Så isolerer vi altså t til en halv og får log til en halv over log til a. Og det er den måde, vi beregner halveringskonstanten på i aftagende eksponentielle funktioner.